In Mannheim faktisk det bedste man har, et ophøjet tobenet pragt eksemplar, charmerende, vittig og spirituel. I alt fald når han skal beskrive sig selv. Aha. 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 Mm-hmm. En mand, ja, en mand, han er svær at forstå. Men hvad han end er, han er godt fundet på. En mand er så modig og stærk som en bjørn, og altid parat til den hårdeste tørn. Han stanser den løbskeste hest i galop, men flygter, hvis man siger, vil du vaske op? En mand, ja, en mand, han er svær at forstå, men hvad han end er, han er godt fundet på. En mand er en feltherre på sit kontor, og hjemme en dængse, der aldrig bliver stor. Men hvis du er kvinde, så brug din forstand. Fortæl ham forelsket, at han er en mand. Aha. En mand, ja, en mand, han er svær at forstå. Men hvad han end er, han er godt fundet på. Nej, vend pladen om på den anden side. Så skal de høre om kvinden.